Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den her video har været mega efterspurgt på min kanal her på det sidste, og det kan jeg super godt forstå. I dagens video skal nemlig være mine julegaveønsker / julegaveguide. De her videoer synes jeg selv har været mega brugbare selv at se igennem årene, og det har også altid været mine yndlingsvideoer at se. Så jeg tænker også, at det er mega sjovt at filme. Nu prøver jeg i hvert fald. Jeg har skrevet over 100 gaveønsker ned, og det kan både være idéer til, hvad man selv kan ønske sig, men altså også gaveidéer til, hvad man kan give til en mor eller veninde eller søster. Meget undskyld for, hvis jeg snakker lidt anderledes. Jeg har min bøjle i. Jeg ved ikke, om jeg tager den ud senere, men jeg håber, at I kan bære over med mig, for det er altså lige sådan, det kommer til at blive lige nu. Jeg har som sagt skrevet over 100 gaveønsker ned til jer. Jeg kommer til at gå sådan rimelig hurtigt over hver gaveønske, ellers så bliver den her video 20 timer lang, og det tror jeg ikke nogen af os lige kan magte. Jeg kommer til at nævne en del brands i den her video, så jeg markerer lige videoen som reklame for en sikkerheds skyld, også selvom at alt det her det er noget, jeg ikke er blevet betalt for eller giftet med. Jeg har også lavet en ønskescreen, som kommer til at være linket nede i beskrivelsen med links til alle de forskellige ønsker, jeg kommer til at nævne i den her video. Så er det i hvert fald rigtig dejligt nemt for jer at komme ind og finde lige præcis de ting, som jeg nævner i den her video. Nu tager jeg altså min bøjle ud. Jeg kan mærke, at jeg kan ikke snakke ordentligt. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang. Jeg har prøvet at opdele tingene i sådan lidt kategorier, så det giver lidt mening for, hvis nu man er lidt sporty, eller hvis nu man er mere sådan self-care, eller whatever. Så har jeg prøvet at inddele ting lidt i kategorier, men vi tager det bare, som det kommer. Første ting, jeg har skrevet ned, det er en gua sha sten, eller de der face rollers. Så har jeg skrevet ice roller. Man kan både få sådan nogle med sådan nogle silikone tings derinde i, hvor man kan rolle ens face for sådan at mindske, sådan at ens ansigt er hævet. Det har jeg bare hørt skulle være meget godt om morgenen. Og så har jeg også set sådan nogle silikone-agtige. Man kan både få sådan nogle runde nogle, men også nogle, der er lidt mere med sådan nogle hakker i. Jeg kan ikke helt beskrive det, men der kommer nogle billeder op på skærmen i hvert fald. Jeg ønsker mig i hvert fald rigtig meget sådan nogle ice rollers, face skincare things der. Så har jeg skrevet eye patches, face masks, en beauty fridge. Det er noget, jeg har stødt på TikTok. Og jeg tænker bare, det er mega smart, for jeg har hørt, at det skulle være super godt for ens make-up og skønhedsprodukter, hudpleje, ting at være på køl. Og i stedet for at have det inde med sit køleskab, hvor der også er makrel i tomat og gulerødder, eller hvad man putter i sin køleskab, så synes jeg altså bare, det kunne være mega hyggeligt og ret sejt at have en beauty fridge, så det har jeg i hvert fald skrevet på. Så har jeg skrevet en signaturduft, og det kan jo selvfølgelig enten være en body mist eller en parfume, en eyelash growth serum, en god kvalitet mascara, designer makeup, for eksempel en Dior highlighter palette, lipglosses for eksempel fra Giseo. Ikke hæng mig op på det, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, men jeg tror, det er sådan, det udtales. En face and body serum fra The Ordinary, en satin sovemaske, knæk hårelastikker. Jeg bruger mest knæk hårelastikker til armbånd. Jeg har faktisk en hel en pose fyldt med knækkehårelastikker, som jeg bare bruger som armbånd, primært i hvert fald. Så har jeg skrevet heatless curlers. Nu kommer der en lidt lol ind, for jeg er ikke helt sikker på, hvad de hedder, men jeg har skrevet Vogue Beauty Secrets hair clips, og jeg tror, så vidt jeg har kunne søge mig til, at det hedder non-grease hair clips, eller sådan noget, som man kan have i, når man laver sit skincare eller makeup, og sådan rigtig føler, man er med i en Vogue Beauty Secrets video. Jeg ønsker mig i hvert fald ret meget sådan nogen. En dyr en Dyson Airwrap, god kvalitet sweatset fra for eksempel Cape, Gina Tricot eller Sporty & Rich. Jeg har fra alle de mærker, jeg lige har nævnt, og jeg elsker sweatsets og hoodies. Det er det bedste. Sindssygt godt gaveønsk. For i min mening er der næsten ikke noget lækre end at modtage et mega lækkert, tykt, blødt, som også er stilet sweatset. Man bare kan style både sådan casual, men også lidt mere sådan classy, og man kan style sweatsets på alle mulige måder. Og jeg elsker at have tøj på, som jeg føler mig rigtig komfortabel i. Så har jeg skrevet Pointel lingerie, eller lingerie. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan man siger det. Men i hvert fald Pointel, det er en stilart, som det her det er for eksempel Pointel, Brandy Melville og Monkey og Gina Tricot laver rigtig meget Pointel lingerie. Og jeg synes bare, det er mega, mega pænt og meget koket og Pinterest-worthy. Og jeg synes bare, jeg føler mig som sådan en rigtig angel, når jeg har Pointel-tøj på. Klassiske basics i god kvalitet. For eksempel soft touch items fra Gina Tricot. Nye sokker. Det er et meget kedeligt ønske, men helt ærligt, det er så nederen også selv at gå ned og købe nye sokker. Så jeg tænkte bare, at det var et meget godt ønske. Og ønske sig julegave, så kunne man for eksempel ønske sig nogle glimmersokker, eller bare noget i super god kvalitet. Nogle gode hyggesko eller sutsko.
En badekåbe og eller morgenkåbe, for eksempel i satin eller en klassisk sådan, håndklædestof. Man kan vist også få sådan nogle, der er sådan lidt vaflet i det. Gode, tykke badehåndklæder, for eksempel fra Tekla. Det er godt at have, når man skal flytte hjemmefra. Jeg ønsker mig også et hårhåndklæde. Jeg tror, det hedder en hair towel wrap, hvor der er sådan en elastik, og så kan man sådan binde den på en eller anden måde. Jeg har meget langt hår, som I nok godt kan se, og jeg gør meget for at passe på det, og så koster de ikke ret meget. Det er bare noget, jeg i hvert fald virkelig godt kunne bruge. Genanvendelige vatrundeller, altså hvor det selvfølgelig ikke er vat, men hvor det for eksempel er bambus, så noget man kan bruge igen og igen. Den næste her, jeg ved ikke om det er sådan lidt fy-fy, men jeg har skrevet en laser hårfjerner. Jeg ved ikke, hvor godt det er for huden, men jeg ved, at der er mange, der bruger rigtig, rigtig meget tid på at barbere deres ben. Det er heller ikke super godt for ens hud. Man kan få betændelse og indgroet hår, så jeg tænkte måske, at en laserhårfjerner kunne være god i længden. Men jeg anbefaler det ikke, men jeg har bare hørt, at en del skulle være glade for det. Så har jeg skrevet gavekort til manicure og pedicure, altså at få lavet negle både på hænder og fødder. Gavekort til et luksus spa-ophold, for eksempel med en veninde, mor eller søster. Næste jeg har skrevet, det er altså noget luksus sengetøj. Et fluffy fleece-tæppe, for eksempel et sengetæppe. Forskellige pyntepuder, for eksempel i Liberty print, eller hvis nu du har en mormor, der er god til at brodere. Selvfølgelig har jeg også skrevet Jellycats. En Werner Panton flowerpot lampe. En svampelampe. I ved, hvad jeg mener, når jeg sætter et billede af det. En saltsten eller krystallampe. Pyntekrystaller til healing, hvis man er sådan lidt mere spirituel i det. Unik keramik eller porcelænsstatue. Jeg har den her leopard, jeg er mega glad for, og min søster, hun har sådan en elefant-tingeste. Jeg synes, det giver mega meget til et værelse eller et rum, når der står noget sådan unikt furniture, eller hvad det hedder. Det giver bare virkelig meget, og man tænker bare, wow, okay. Sejt. Det gør jeg i hvert fald. En flot vasketøjskurv, metal- eller glassugerør, en flot vase, for eksempel til blomster, ens opbevaringskasser og ens tøjbøjler, et full body spejl, det kan både være gulvspejl eller et spejl, man hænger op, en puffstol i sådan noget fluffy materiale. Jeg tror, vi alle sammen godt kender de der fatboys, i hvert fald hvis du er fra 0'erne eller 90'erne, så ved alle godt, hvad en fatboy er, men sådan en lignende bare i sådan noget fluffy, couchy materiale-agtigt. Sådan en ønsker jeg mig i hvert fald, det ser mega rart ud, og de er også meget flotte, synes jeg. Coffee table books, for eksempel de her fra Dior eller Prada. Nogle gode selvhjælpsbøger, og måske er jeg faktisk også i gang med at skrive en selvhjælpsbog. Selvfølgelig har jeg også skrevet en bullet journal, dagbøger eller planlægningsblokke, og til det skal man selvfølgelig også have noget godt skriveudstyr. En malebog, for eksempel mandala eller de her bold and easy malebøger fra Amazon. Gode maletusser, materialer til at lave hjemmelavede smykker, for eksempel ferskvandsperler, øsknop, smykkewire og lukninger. Så har jeg skrevet eksklusive færdiglavede smykker i høj kvalitet, for eksempel fra Lipopé, Camille Bring eller Mundesten. Når jeg får smykker i gave, så husker jeg altid, hvem der jeg har fået dem fra, og jeg elsker smykker helt vildt meget. Du går aldrig galt i byen, hvis du giver et smykke til en, du holder af i gave. I hvert fald ikke, hvis du giver det til mig. Jeg elsker at modtage smykker. Det er sådan, det varmer virkelig mit hjerte. Så har jeg skrevet rettelse af smykker, for eksempel at du kan få en ring guld igen, eller gøre den ring større eller mindre, hvis nu du har ændret størrelse på dine fingre. Men du kan fx også tage et smykke, du er rigtig glad for, og så få det indgraveret med et initial af dit eget, eller en, du holder af. Et flot, stort smykkeskrin. En iPad med en Apple Pen. En ny iPhone. En iMac. AirPods Max. Selvfølgelig. En HomePod Mini. En hurtigoplader med en lang ledning, så man kan vende sig om i sin seng, uden at det er irriterende med sådan en mega stram ledning. Det lyder lidt sjovt. En Instax Mini printer og film til printeren. Et computercover fra Mundesten for eksempel. Et nyt mobilcover. Et løbearmbånd til ens arm, så man kan have sin mobil i. Lækkert løbe- og træningstøj. En Lululemon drikkedunk og eller termoflaske. Jeg ønsker mig i hvert fald mega meget den her fra Lululemon. En yogamåtte, yogabold, forskellige håndvægte, modstandselastikker, foam roller og korkblokke. Det er mest sådan til folk, der dyrker pilates. Og under det har jeg også skrevet Reformer Pilates abonnement. Det ønsker jeg mig i hvert fald vildt meget. Og hvis ikke du ved, hvad Reformer Pilates er, Google det. Jeg elsker Reformer Pilates og kunne vildt godt tænke mig et abonnement, fordi det er rimelig dyrt at skulle gå til. Så det er i hvert fald et mega godt ønske. Abonnement til streamingtjenester som f.eks. Podimo, Disney Plus eller Spotify Premium. En weekendtur til en storby, f.eks. Paris eller Stockholm eller New York, hvis nu er det helt store show, man vil ud i. Jeg tror, man glemmer lidt nogle gange, at en tur til en storby jo ikke behøver at koste alverden, men at det egentlig også bare kan være et par dage, hvor man bare hygger
hygger sig og ser kulturen, uden at man skal ud og se alt muligt sindssygt. Det er i hvert fald en mega betydningsfuld gave at modtage. Et Tivoli-kort med sådan fuld entré, et gavekort til Smykbar, gavekort til Creative Space. Jeg elsker jo Creative Space helt vildt meget. Jeg har lige lavet den her. Hvis I kender Studio Ghibli, så ved I godt, hvad det er, jeg refererer til. Men prøv lige at se, hvor flot sådan hele vejen farvet, jeg har gjort den. Kom ind og se live shows, for eksempel X-Factor eller Stormester, eller kom ind og høre masser af A-holdet live. Jeg har været inde og høre masser af A-holdet live, og det var mega, mega sjovt. Det kunne være vildt sjovt i fremtiden at komme til flere af sådan nogle live shows, programmer, altså sådan at se det, når det bliver optaget. En hyggedag med søster, mor eller veninde, for eksempel, hvor man kunne give, at man tager ud og shopper, tager i biografen og måske på restaurant bagefter. Man kunne også tage i spa sammen, eller bare give massage og have en hyggedag derhjemme. Også en mega, mega hyggelig gaveidé til ikke super mange penge. Så har jeg skrevet at få lavet grills, altså de der tandsmykker, fordi det er godt nok dyrt. Jeg kunne bare godt tænke mig grills, jeg synes det er meget cool. Light sodavand. Altså prøv at forestille dig bare komme med sådan en kæmpe kasse fyldt med dit yndlingssodavand. Og de koster jo ikke ret meget. Altså online sådan måske 180 eller sådan noget for en kæmpe kasse med faktisk kun de free eller sådan noget. Og så behøver man ikke selv at bruge penge på det. God kvalitet chokolade. Det kan fx være de der Summerbird æsker eller ja, i det hele taget bare de der tapas gourmet-chokolader. Så har jeg skrevet en personlig favoritblanding fra Slikbilen for eksempel. Der er stort set altid en masse gode kampagner inde på Slikbilens hjemmeside, hvor man kan få sindssygt meget slik til ikke særlig mange penge. Jeg har bestilt hvor meget var det? Lidt under 2,5 kilo slik i sommers, hvor den pakke så ikke dukkede op, så de sendte mig en ny pakke. Men så dukkede de begge to op lige pludselig, så stod jeg der med 5 kilo slik. Og ellers så kan du også altid bare ønske dig et gavekort til Slikbilen eller andre slikhjemmesider. Så har jeg skrevet snack-opbevaringskasser, så man på sit værelse har sin egen lille slikbutik. Det kunne bare være sådan mega hyggeligt, synes jeg. Så har jeg skrevet en Ninja Creamy. Min gode veninde har en Ninja Creamy. Ja, jeg kunne også godt tænke mig en nu, hvor jeg ser alt det lækre, hun kan lave med den. Smæk udstyr. Det er sådan primært til, når man flytter hjemmefra. For eksempel en elkedel eller brødrester. Keramik som skåle, krus og tallerkener. Hyggelige samtalespil, for eksempel fra The Talks eller et firma, der hedder Snak. Det er også bare mega sjovt at spille i løbet af hele den her holiday-periode. Både til jul, men også nytår og dagen imellem jul og nytår. Klassiske spil i unikt design, for eksempel sådan noget glas, backgammon eller træskak. Sådan flotte klassiske spil. Og jeg elsker at spille spil, så win-win. Et kæmpe puslespil i et flot motiv, for eksempel et kæmpe Disney-puslespil. Det er i hvert fald mega hyggeligt her til vinter at have nogle indendørs beskæftigelser, hjemmestrikkede ting. Hvis nu du har en mor, der er mega god til at strikke, eller en farmor, der elsker at hækle, kunne du skrive, at du ønskede dig et eller andet hjemmelavet derfra. I baggrunden kan I nok godt se, at jeg har en Miffy-pude. Den har min storesøster hæklet. Hun har også hæklet den her Totoro-bamse. Jeg elsker at modtage gaver, hvor det virkelig bare er, man ved, at det er noget, der er blevet brugt tid på. Det fylder virkelig bare mit hjerte op, når jeg modtager noget, som folk selv har lavet. Det kan for eksempel også være et maleri, nogen har malet til dig. En Kilded travel bag. En designertaske for eksempel fra Louis Vuitton, Balenciaga eller Goyard. Jeg vil dog anbefale at ønske sig noget i falsk læder, da jeg ikke støtter hele den her industri med at bruge dyrs hud. Altså er det jo til en designertaske. Det synes jeg ikke er særlig moralsk godt at gøre, men ja, det er selvfølgelig individuelt. En designerpung, det er i hvert fald lækkert at have alle sine monitos i noget, der rent faktisk også er lidt expensive. Så jeg har skrevet tørklæde, handsker og hue i sådan et sæt, for eksempel i cashmere. Sygt lækkert og mega brugbart, og igen noget, der bare holder for ever. Så har jeg selvfølgelig også skrevet cashmere sweaters, og i det hele taget bare sådan nogle slow fashion ting, som jeg også nævnte lidt tidligere, tror jeg. Fordi at det er altså bare noget, der holder for evigt, og det er så lækkert at modtage en god kvalitet cashmere sweater, eller sådan noget lignende, i stedet for at man bare ønsker sig alt muligt billigt lort fra Shein, eller sådan noget crap. Duftposer til sko, så de ikke lugter af sure tær. Et personligt keramikflag fra f.eks. The Clayplay eller Speedspar. Nogle flotte og velduftende duftlys. Der er de her mærker på Pinterest, der sådan fylder det hele på min i hvert fald. Fra White Barn eller Candia. Duftlys er heller ikke noget, der nødvendigvis behøver at koste en bondegård. Så er det bare vildt lækkert at have et godt duftlys. Det kan også holde i super lang tid. Jeg har det her lækre duftlys fra søsteren Irene faktisk bare, som jeg fik i sådan en hyggekurv til min konfirmation, og det er altså over 3 år siden, og jeg har brugt den, og den holder stadigvæk. Så har jeg skrevet en symaskine, og selvfølgelig tilbehør til en symaskine. Og ja,
Det var faktisk det, som jeg lige kunne komme i tanke om at skrive på min julegaveønskeliste 2024. Jeg håber, at I kunne bruge den her video til at få noget inspiration til, hvad du selv kunne ønske dig, eller også give i gave. Det har i hvert fald været mega hyggeligt at filme. Husk at smide et like, abonner til min kanal, og skriv den her emoji ned i kommentaren, hvis det er, at du har set med helt hertil. Så håber jeg egentlig bare, at I får en mega god jul og passer på jer selv. Husk at følge mig på mine andre sociale medier, hvor jeg poster dagligt. Der er links til både min TikTok, Pinterest og Instagram nede i beskrivelsen. Og ellers må I bare have det super dejligt. Så ses vi i min næste video. Vi ses!